Hos forretningsfilm.dk forsøger vi at støtte sporten og kulturen i Danmark. Det er derfor en glæde for os hos forretningsfilm.dk, at det nu er lykkedes os at blive sponsor i Smørum Golfcenter. Vi har en ny proud partner, som jeg bare vil byde velkommen. Det er forretningsfilm.dk. Vi er dels officielt sponsor og medlem af netværket, samt eksklusiv sponsor af indendørs golfsimulatorerne i Golfcenteret. Udover at støtte sporten og kulturen, ønsker vi at bruge vores sponsorat til at tilbyde vores kunder en god golfoplevelse. Dette kan være i løbet af sæsonens udvalgte sponsormatcher, eller i årets store forretningsfilm Golf Open, hvor banen er åben for forretningsfilms kunder med efterfølgende mad og hygge. Forretningsfilm.dk byder vores kunder og samarbejdspartnere velkommen i Smørum Golfcenter.